Yes, go, go, go to room. I believe in you. The force is with you. Go to room. Yes, yes, go, go, go. Go for fuck's sake. Oh my god. Thank you.
Hvad så, Smens? Hvad så? Hvad så? Er du ved at være der? Jo. Hvad med nu? Ikke nu. Du går der? Ikke så lang tid med de her noobs, jeg spiller med. 5 minutter, 10. Kvarter. Ja. Alle sammen. Jeg kan godt streame det. Så gør du det der. Wow. Okay. Why so easy kills? Var der ikke flere her, eller? Hvorfor nu? Nå, der var ikke flere. Nej, åbenbart ikke. Nope. Ja, jeg dræbte sgu da 5, tror jeg. Er ikke mere? Næh, jeg er god. Jeg skal også ændre til de andre. Nå, nu løber jeg ned af. They can suck my dick. Can I suck it? Mm-hmm. Are you paranoid? Yeah? A little bit. One hit wonder, as they say, yes. Mm-hmm. Yeah. Det er det bare kød og kokke, du spiller med, eller hvad?